Nice. What a bubble. Sick 4K, sick 4K, sup min fede pik. Hop på tæppen med mig. Du jumper, hva? Du kommer nu med... Oh! Han ved det. Hvorfor gør de det der? Så er det NEJ! Det er golf med venner, jeg spiller det alene. Så er ingenting. Jeg smadrer lige eller andet, der skyder lige ind igennem smoken, bare fordi jeg kan. Det var ikke lige det, jeg skyder med en. Tag ham nu, skub. Nice. Homie. Så der er highlight. Åh, der er lige mere til en video her, drengene. Noget plan. Just do it! Just do it! If you're tired of starting over, stop giving up. Hvor det sygt heldigt. My little dude. Hello, Mr. Bear. Nice to meet you.